Prøv en super grøn pastaret. Kog spaghettien. I samme gryde damper du kål og hvidløg og tilføjer en bouillonterning. Det dampede kål rører direkte op i blenderen med hvidløgen, parmesanost, en lille smule af pastavandet, og så skal det bare blendes. Hak hasselnødderne, dræn spaghettien fra vandet. Nu skal det hele bare blendes sammen. Og så husk at rive en masse parmesan på toppen. Velbekomme!